Hej, jeg er lige ved at handle, og jeg kunne godt tænke mig at finde ud af nogle flere informationer om den her mælk. Så jeg hentede appen Foodfact. Her kan jeg logge ind med Facebook, og da jeg har været på før, er mine oplysninger der. Når jeg kommer ind på forsiden, kan man se min profil med informationer om mig og de favoritter, jeg har søgt på sidst. For at finde ud af fødevaren, scanner jeg på labels. Når jeg scanner den, kommer jeg ind på sådan en side. Der kan man se fakta om fødevaren og ratingen. Man kan se rammevilkårene for en 24-timers mælk, og man kan se e-mærket, de relaterede fødevarer og brugerkommentarerne fra de øvrige brugere. Så kan jeg komme tilbage på forsiden. Her kan jeg gå ind på toplister. Der kan jeg se de mest rated af de øvrige brugere. Her kan vi se på førstepladsen, at der ligger Arlas 24 timers mælk.